Hej hej, jeg er Ben Juan, og velkommen til sådan noget mere random gaming sammen med Guxi. Har du trykket på min social og acceptet? Jeg kommer og gør lige, jeg har lige social der. Som I kan se, så har jeg fået upgradet min tankbase lidt mere her. Very nice. Og så har jeg fået Gex til os lige at join spillet, så det er meget sjovt. Ja, jo. Jeg synes faktisk, det er okay. Skal jeg starte med eller vil du? Jamen du kan bare, er du, har du accepteret? Cool. Jamen, jeg starter bare af. Go, man. Skal se klar? Er du klar? Skal se mig? Se! Så, ja, der er foran mig, eller hvad? Supsi, ja, det er. Er det ikke et nice design? Ja, prøv at se mit. Er det ikke også bare, du vil lige komme lidt tættere på mig, når vi går ikke rigtig i gang. Det her, det skulle være det mest optimale, nice design ever. Jeg har lavet mit, det også lidt om, jeg ved ikke rigtig, om det fungerer ordentligt. Nu vil jeg se, hvordan det er. Oh, yes. Woo! Klumpening. Det var sat hurtigt. Vi er også bare blevet fuldstændig psykopat, altså. Det kan være faktisk lige skruet en lille smule. Nej, det kan jeg måske ikke. Jeg tror, vi spiller en lille smule for højt, men fuck det. Yeah. Bare råb lidt højere, ja. Ja, bare råb lidt højere, og vær med og sådan, jo. Og jeg begynder at tage capture point herovre. Er du med? Er du med, Klumpy? Ja, right. Klumpy. Du hedder Klumpy nu. Jeg hedder Klumpy, jeg hedder Svulmi. Ja, jeg hedder ikke Svulmi. Svulmi. Okay. Jeg hedder Svulmi, men for nu af hedder Klumpy også mig. Nej, det er bare så højt. Kan man ikke, jeg kan ikke nå. I can't do nothing. There's nothing to do. The evil man's coming, Benji. The evil man's coming. Ah! Ah! Fly bare ud over. Sådan der. Much better. Jeg står sygt mere op. Jeg tror han er nede. Ja, det er han ikke. Og det er jo nu. Han tror han er nede, ham der derovre, mand. Men det er han ikke. Han er bare en fucking pyramide. Det er så med kanoner! Kom så, kom så. Nej. Fuck, det er sygt, mand. Han skal fandme ikke tro, at han er noget. Du skal ikke tro, du er noget. Væk med dig, mand. Jeg har klatret op bjerge. Klatre? Hej bro, Mr. Fuckface. Hvor er du henne? Der er flyvet rundt i klubben, det er ikke eller andet. Hvor er der? Cool. Jeg vil meget på de her starten, fordi på mattet, hvis jeg kigger på det. Så der er der blå, og så er der røde. Og så lige pludselig er der også en grøn plet, så tænker jeg bare, what the fuck? Who is the fuck is that? Ja, det er så fordi, at Mike X er i platoon sammen. Så er det så smukt her derhenne. What the fuck der er? Ej, den her bone maker, der er bare base, der er bare en flyvende kasse, basically. Er du hen med mig? Nej, det er du ikke. Er der bare en fucking svævende kasse, eller hvad skal det fede, det fede ved at flyve, at man kan flyve op i de der stejle skråninger. Se, hvad? Er det meget rart? Nej, nøj, der er bare sådan en... Det er bare en flyvende kasse, man. What the fuck? Det er sådan et hus. Wow. Ah! Oh, fuck, man. Jeg spørger, han er psykopat, ham der. Han er bare ja, en det var ham der. Det ham der, der også gik efter mig før. Wow. Ej, det er jeg flyver på siden, hva? Det kan godt være mit skjold, mand. Det er smukt. Jeg bliver så kørt tilbage, ja. Og så dør jeg. I will come and save you, mister. Ej, to retreat. Retreat. Save your face. Men det fede er, at de der skjolde, jeg har forladet, de er... Ja, men så. Hold da en under. Don't shoot me. Det fede er, at de der skjolde, jeg har forladet, de virker faktisk fint. Åh, oh, jeg bliver knippet. Han har tier 3 kanoner, mand. Han er dødsens. What? Oh. Han ikke? Nej, det er tier 2 kanoner, så shit, mand. Ej, han tog min bagskud, mand. Åh, jeg kommer ind nu. Åh, kom nu. Please, mand. Please. Jeg er så god. Jeg er lige ved at være med min bagger nu. Jeg vil save you, Mr. Bagger. Ja. Jeg kommer ind nu. Åh, oh, repair. Jeg er repairing. Prøv at se, jeg bliver lige repairet, mand. Wow, bror. Full repair, mand. Full repair, man. Are you looking at it? Are you looking at the full repair? Det er godt, der er en fjern lige på den anden side af bjerget, ikke? Er det? Jeg kan faktisk flyve over bjerget. De er lige på den anden side, ja. Jeg burde kunne flyve over. Oh, fuck, man. Det er hurtigt. Dø med dig, man. You have no chance against my tier guns, mister. Det er smukt, det der. Vi har en ting... okay, der er to nu. Der står en der, hvor hygger sig. Han skal bare bag, du.
Jeg kommer og assister dig. Jeg kommer, kommer. Klumpen af flyver der. Kommer, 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 kamelien. Så måtte dykke ham der. Det er hurtigt, mand. Det er sindssygt. Jeg lægger også covering fire på hernede. Dem. Så det er så godt. Det er det været tilbage, mand. Sådan en lille klump, der flyver rundt. Og dem skyder, mand. Ej, klumpe. Oh, sorry, undskyld. Klumpe. Er det ikke klumpe? Det er huset af mig. Bare ham der huset, han har bare lavet... Don't give a shit, han har bare lavet lidt skrald. Det er bare sådan, der bare sådan en klump, man. Jeg ved ikke, hvad sker. Ja, jeg skal lade fly. Ja, jeg lader bare en... Prøv at gøre sådan en ball cube design. Men ja... Er det ved? Jeg ved ikke, jeg fandt ham på vej hen. Jeg kører den forkert vej, du. Så bare tager Crime Rider, så kører jeg ud over kanten her. Don't give a shit, motherfucker. Ej, nu er de kommet op. Nå. Jeg kommer ned igen. Jeg vil godt have den der. Jeg vil gerne have det der tårn i midten der. Er du coming? Jeg vil gerne have det der tårn i midten der. Åh, for der kommer en der. Åh, det er ham der. Følgechikanen der. Åh, jeg fik sgu min... Jeg kan ikke stille noget op mod min gun. Åh, smuk det der. Og jeg tog lige en ordentlig klump af mine guns der. Jeg vil godt op her og have den der. Ja. Prøv, jeg kan høre de repair, det er fandme nice der. Jeg kan have deres tårn herovre endnu. I want that tower, mister. The tower of doom. Ja, yeah, design, det har virkelig givet mange kills med level 12. Det er nice. Fuck, man. Nå, kill til. Skål, der kommer en op, der kommer en højere op. Det er mig. Nå, den har de der bedre der, der kan flyve højere. Mig, svin. Jeg bare skyder. Mad, det er fucking nice, man. Det er godt design, det her. Jeg brænder bare halvdelen af mine kanoner. Det er så meget sådan en bot på tidspunkt, der kan både give skade og repair andre. Hvad? Jeg skal have sådan en bot, der både kan repair og skade. Det er også først. Får det hele. Man kan få sådan en gun, der gør væk det ind. Det er meget nice. Boom! Yes, but my plane is damaged, mister. Ja, det mener også, I bare retreat. Retreat! Oh, yes, retreat! Retreat! Og der er krig herovre, jeg dør bare, det nemmere. Op for mig selv. Det gør også godt. Bare køre ind i deres core, og så bare begynde at skyde lidt på den. Ja, præcis. Eller bare skyde på dem, der er lige udenfor, så bare lige kan få lidt goodie shit ud af det. Kom så. Sådan der, that's the plan. Døde du bare instant. Der er noget kun lige ind, så døde jeg bare. Nu kommer jeg altså. Han har også en tog. What the fuck? Det er en tog. Åh, jeg er simpelthen til historie. Ej, fuck man. Jeg mistede alt min hjul. Ej, det var nemmere at respawn. Jeg dræbte alle tre. Jeg dræbte fucking alle tre, der stod skudt på vores plutoniumreaktor. Fuck, hvor nice. Det er godt, mine mand. Det er smukt. Det er tier 2 kanoner, de er altså bare... Det er bare the shit. Hej Benji. Hej Promise. Hello, hvor tager vi hen? Hvor tager vi hen? Det ved jeg ikke. Vi kan tage en sidste catcher på hende. Vi kan tage en sidste catcher. Kassen er med. Kan vi have kassen med? Så er kassen. Jeg flyver, jeg kører hen, og vi tager en sidste point, der helt ude i venstre side. Ja. Let's do this motherfucker. Up. The right fusion tower is under attack. Crime fucking right up. Alle de gange jeg bare kørte ud over, der er bare landet smukt. Nu tager vi den, du. Kom så, Klumpi. Klumpi. Jeg ved. Hvor er Klumpi henne? Han er væk. Det var dig, der Klumpi. Nej, det er jo... Jeg er sgu da ikke Klumpi, mand. Jeg er Eagle. Eagle Eye, mand. Du har sådan en klump med en vinger. Nu skal bare lave det her design større og større. Der har jeg altså good shit. Et teamwork, det er. Så hurtigt vi dræber den.
Det vil sige, at det er teamwork. Det er smukt teamwork. Det går meget hurtigt, synes jeg. Hvad for nogle guns har du? Jeg har de her sindssyge tier 2 guns der. Det har jeg også. Dem har jeg... 8 ja, det har du sgu også, ja. Det er derfor, det går så stærkt. Ja, 8 af dem. Prøv at se, jeg kan flå op den her skråning her. Vi skal... Det! Fuck, jeg skal... Oh, der er ham skudt efter! Fuck, kommer han væk? Ja, det er Illuminati. Illuminati, der kommer. Fuck, han har taget mig. Fuldstændig. Ja, det ved jeg. Han har fem også crazy design, han der. Jeg kigger på kassen nu. Ja, det er toget der. Ja, jeg er bare... Det er svulden. Han har plus samme gunsmås. Nå, så er det tårnet. Jeg prøver bare at tage en deres base, bare prøve at skyde lidt på den. Jeg ved, ja. Jeg skal prøve det. Jeg plejer at køre udenom. I'm right over you. Jeg plejer at tage banen helt vejen udenom. Ej, jeg tror sgu, jeg tager chancen. Jeg dækker dig. Det er basically det samme. Jeg tror, vi mødes. Okay. Hvad er det? Hvad er det? Ja, vi tager ham, vi tager ham. Eat my lasers, you fat fuck. Vi tager ham, man, vi tager ham. Du kom, Sirius. Fuck, man, fingrene er, man. Ja. Teamwork. Bare over her, bare over her. Bare her. Ja. Oh, du er still living, man. Ja, det var det der in-game level der. Og bane level der. Du har faktisk mere end mig. Det kan sige, du har været mere aktiv end mig der. Det kan som ikke se på mit, fordi der er mit facecam lige henover. Nå ja, men vi stopper her og skal lidt og bare lidt på hyggenskyld. Det er så bare lidt, det der kan være svært her, det er deres største level. Level 15. Åh, det er smukt det der. Giv hun bare ham bagved. Åh, der kommer lige masser af vores teammate med os. Det er fandme nice. De skyder også på vores reaktor lige nu. Vi har den næsten, mand. Vi er så tæt på at nakke deres. Jeg håber, vi kan nå nakken. Jeg tror faktisk, vi kan. Den forsvinder bare stærkt, den gør. Jamen det er også bare hele vores team er bare kommet op. Der er mange af dem, to andre. Ja, den er, ja, han er en nu. Ja, jeg tager den sidste. Oh, man, det er smukt der, man. GG, skriver Captain også, man. GG, skriver jeg også. GG, man, ja. Fuck, det var smukt. Jeg håber, I nød den episode. Hvis I gjorde, så husk at like. Vi skal gerne se mere. Så husk også at like. Ja, like. Bare like generelt. Vi ses meget snart.